put dem cap også. Det ved jeg hurtigt, Try me, boy. En hel dag på grund af mig. Jeg kan trøste med, at vi har 25 kilo knæk. Det er helt galt. Okay, John. I'm dead man. I'm dead man. Dead man walk in. Men der stod en polterappen eller sådan noget. Hun er ikke giftes. Det er det, der er fedt. Det ved du da ikke. Jeg tror, vi er lige over på kirken. Der er huer og alt muligt, du kan få her. Jeg får aldrig være skidt ud igen. Men jeg er sgu sulten, altså. Jeg synes, han er smidt. Det skal også kanelkage, ja. Det er den her måde. Hvad er vandslangen? Det vidste om, var det ikke? Jeg skal helst op i hagen. Vil du ikke have min sko af? Men sko af? Nej, du er dig. Hvor er vandpistolen henne? Jeg ser min... Okay, skal han også spændes også, eller hvad? Ja, du gør. Shit, det var det sommer. Hey, prøv lige huske, Du har jo søde venner, John. Jeg var din name. Name ain't shit. Kæft, det er vildt det her, mand. Det er vildt. Hvad? Hey, det svinger lige din kønslukkerne. Nej, det var Prøv lige huske, hvem der ville 25. Der er lang tid til, John, du har glemt det den tid. Ja, det er tilgivet, det er glemt. Hvorfor? Nå, okay. Der var en